Hej med jer, mit navn er Rasmus Andersen. I dag der vil jeg vise jer appen iMovie. iMovie er gratis nu, så det er en app, der ikke koster noget i App Store. Den kan desværre kun få til Apples produkter, iPad og iPod og Mac. Sådan er det. Men det kan, det er Apples svar på Movie Maker. Men når man filmer med en iPad mere, end man nærmest bruger et kamera nu, så giver det god mening at bruge det sammen. Så når du har filmet på iPad'en, så kan du lige hurtigt kaste ind i, og så uploade det til YouTube, hvis det er det, du har brug for, hvis du skal vise det til nogle forældre. Men sådan her ser ikonet ud. Så går jeg der. En lille fin lyd der. Der kan man sige, at det her er en film, jeg har lavet før. Nu prøver vi at lave en ny. Man starter med at trykke på plusset. Så kan man vælge, om man vil lave en... om man vil klippe nogle film sammen, eller om man bare vil lave en lille forfilm til et eller andet, en anden film, man har lavet. Vi laver bare et nyt projekt. Det er den, jeg bruger mest. Herover i venstre side, der kan du se de ting, som du har optaget og taget billeder. Man kan se her, det ikon, der er her. Det er videoikonet. Det her, det er billedikonet, hvor du kommer over til din kamerarulle, og så de lyde, du har på. Jeg vælger at tage en video. Jeg har trykket der. Så siger jeg, at det skal være den her. Så trykker man her. Man kan lige afspille den en gang, eller man kan trykke den ned. Den her har jeg valgt. Og det projekt, jeg har valgt her, det er noget, vi er gang i, hvor børnene synger. De har tegnet nogle tegninger. I det her tilfælde op i Norge har vi tegnet tre trolde. Og så er det simpelthen den film, vi har lavet her. Makaja har lavet tre billeder. Så går man over i Uf, sagde troldefar. Så har Bertram lavet troldefar. Balder har lavet troldemor. Og Liva har lavet Lille Olle Bolle. Nu vil jeg gerne have noget tekst på. Så gør jeg lige sådan her gang. Trykker en gang her. To gange trykker jeg på, så siger man titelformat, så siger man, hvordan skal teksten være. Skal den være i indledningen, i starten, skal den komme i midten, eller skal det være i slutningen af filmen. Jeg vil gerne have det i indledningen. Så siger vi titeltekst, vi vil gerne kalde den noget. Oppe i Norge. Ja, det er fint. Sådan. Og så OK. Så kan man så ændre det, hvis man har lyst til det. Den starter så her, og så kører den så i siden her. Hvis man har længere film, nu vil jeg gerne splitte den op, så den ikke er hele vejen igennem filmen. Så når jeg når hertil cirka, hvor vi skal over i skiftet, så laver jeg den her cirka, så trykker jeg to gange igen. Og så snitter jeg ned, skal vi se, og markerer. Og så skærer man ned lige med en finger. Og så passer det med, at så stopper den her, og så går den over i de andre. Her der kan man lave alle mulige smarte effekter. Men det vil jeg ikke komme ind på i dag. Det kan jeg komme ind i en avanceret udgave af den her guide. Så vælger jeg at sige, at det er simpelthen den. Eller hov, nej, jeg vil faktisk gerne lige have et billede. Så går jeg over i billeder. Og så siger jeg kamera-rulle. Og så siger jeg, her der er det billede, hvor vi tegner. Det kan man så vælge, hvis man vil have den her. Holder man den inde, og så kan man rykke den frem og tilbage, som man har lyst til. Så man holder fingeren inde på den. Der vil jeg gerne have den i slutningen. Så tænker jeg, der vil jeg også gerne lige have en tekst på, så trykker jeg to gange. Tilformat. Og her der ser man jo bare indledning. Så passer den med, at det er det hele. Så skriver vi, vi tegner. Vi tegner trolde.
Ja. Nu siger vi, at nu vil jeg gerne lige se den en gang. Så kan man trykke play her. Oppe i noget der tre trolde. Trollefar og trollemor er lille ollebolle. Usse trollefar. Opse usre trollemor. Men den lille ollebolle sagde ikke spor. Og slutter man lige af. Sådan kunne man godt lave en film. Nu er den færdig, så tænker jeg, sådan vil jeg gerne have min film. Så trykker jeg heroppe. Man kan også give den et tema, hvis man vil det. Så giver man den nogle effekter. Det vil jeg faktisk, det kan jeg jo lige vise. Ved at man trykker heroppe på stjernen, så kan man sige, at jeg vil gerne give den en lidt sjov effekt her. Den der. Og så kommer der lyd på, hvis man vil det. Det er lige lidt for fint. Det har jeg så ikke lyst til at skære på. Så jeg går op og trykker her igen. Og så slår jeg musikken fra og siger nej tak til tema. Eller skal vi se her. Trykker er det her. Sådan der. Så kan man se den her der. Men nu, jeg vil ikke give nogen smarte effekter den her gang. Nu vil jeg bare gerne gøre den færdig. Så trykker jeg heroppe på den lille stjerne, der er heroppe. Heroppe for oven. Og så kommer jeg herud til min forfilm og de andre film, jeg har liggende. Så siger jeg, nu er den markeret. Det er ikke den, der er markeret, men det er den her, jeg lige har lavet. Og så vil jeg gerne overføre den. Her der vil jeg så, kan jeg så vælge kameraåle. Hvis det er fordi, jeg gerne vil lægge den ud til YouTube, så forældrene kan se den på den lukkede kanal, så trykker jeg på YouTube selvfølgelig. Og så kan den huske, hvor den skal ligge derhenne. Men jeg skal bare have det over i kameraåle den her gang. Og så siger jeg, jeg synes kvaliteten er god nok i de... I dem i midten her. Jeg synes ikke, der er nogen grund til at gå op i den store HD. Man kan sagtens vælge den her, og så få et okay projekt. Så fylder den heller ikke så meget, hvis man skal overføre den til andre ting. Hvis man så er ikke tilfreds med kvaliteten, så kan man så gå ind. Den ligger stadigvæk herinde, så kan man gå ind, og så kan man gemme den i den højere kvalitet. Det bestemmer man selvfølgelig selv. Man kan også give den en titel, hvis man har lyst til det. Men ja, det ser jeg ikke nogen grund til, fordi at det er ikke så tit, jeg ser den på iPad'en. Jeg ser den faktisk mere via YouTube på en computer eller et andet sted. Og der vil man ikke få den effekt med ved at ændre i de her ting. Så det synes jeg egentlig er ligegyldigt. Så trykker jeg på hjemknappen. Så ser jeg lige ned i kameraålen og kamera. Og så ligger den her. Oppe i Trollemor er lille ollebolle. Usse trollefar. Opse usre trollemor. Men den lille ollebolle sagde ikke spor. Og så er der det sidste her. Man kan godt tænke, hvorfor er det lige teksten, den ikke er der? Men jeg oplever, når jeg sætter den over projektoren, så er teksten der, eller hvis jeg lægger den ind på YouTube. Jeg har ikke lige fundet ud af, hvorfor den gør det her endnu, men det vil jeg prøve at finde ud af, hvorfor det er, at den gør det, når jeg viser den på iPad'en.